kåret til Italiens bedst sælgende 4 år i træk. Han har solgt over 3 millioner CD'er, 2,5 millioner singler, 1,5 millioner videoer og over 1 million kassettebånd. Nu har han sagt sit job op i pladebutikken og indspillet sin egen plade. O sole mio, vil du med på Dario Risotto. Nu er han her endelig. Nu er det her. Heinz Tomato Ketchup. Universalmidlet, der rengør og plejer håret helt ind til rødderne. Heinz Tomato Ketchup. Nu er det her. Universalmidlet, der holder huden blød og smidig. Heinz Tomato Ketchup. Nu er det her. Universalmidlet til den personlige tandhygiejne. Heinz tomatketchup holder tænderne sunde. Men ikke nok med det. Betaler du nu, får du også denne Dijon-sendet med. En endnu bedre løsning til effektiv fjernelse af plak på tænderne. Og tager du tandbørstning med det hele, altså både sennep, Heinz tomatketchup og ristet løg, er du sikret mod dårlig ånde resten af dagen. Heinz Tomato Ketchup for en sundere og bedre hverdag.